Hej. I dag skal vi høre lidt om mobiler. Jeg har lavet en PowerPoint, som I kan se. Også som jeg plejer. Og som I kan lade inspirere af. Hvor der også er en masse meget om en masse kunstnere, man kan begynde at undersøge selv lidt nærmere. Hvis I kigger bag mig, så hænger faktisk en form for mobile. Ja, kan man godt kalde det. Men det er lidt sådan noget, som man også kalder for en uro, som man laver til små børn. Men det er faktisk også en kunstform. Og hvis man går på Statens Museum for Kunst, så kan man se en af de helt store danske mobilemagere, Ib Gertsen. Der er nogle rigtig gode eksempler på det. Der er også en yngre dansk kunstner, der hedder Isabel Berglund, som laver mobiler, som strikker. Så man kan bruge mange materialer. Jeg tror, en af de tidligste til at lave det, eller to af de tidligste, har nok været Marcel Duchamp og så Man Ray, som lavede af mobiler af eksisterende objekter, som julen i Duchamps tilfælde, og bøjler i Man Rays tilfælde. Men ellers så har folk brugt metal, papir, træ, alt muligt, for eksempel gang, som Isabel. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser, men det gælder ligesom om at få det op at hænge, så det hænger sådan, så det kan bevæge sig, hvad bevægelse. Det er mobile, men god fornøjelse. Glæd mig til at se, hvad I har lavet. I må endelig sende billeder af det, så vi kan få det lagt ud. Ha' det godt.